tager den på en god hud, din der. Perfekt. 23 kilo. Fra nu af. Og se her, kamera. Der er dejlig mælk hernede. Ej. Ej, hvor er det en dårlig start. Så, nu skal vi have steg. Tag dig ved, når jeg tager... Jeg kan være en javret lidt i halsen på mig. Når vi kommer op, så lægger den ikke der. Vi skal op og høre den. Åh, hvor er vi til at fæse. Det er dejligt med lidt excitement igen. Ser det godt ud? Der er røvmange torsk i den størrelse der. Der er også lige en til, der er svømmet ned under. Så skyd, men du skal ikke snakke. Nå, Jacob, hvor mange skud skal du bruge på den der? Der er 9 huller i. Katten har 9 liv. Jacob Storskar 18. Har du først? Det er ikke overtaget. Seriøst, har vi været godt tilfredse. Mange små fisk. Det var fedt. Skal jeg satan i tage hovedbakken? I må hellere komme tilbage. Jeg tror, der er ved at være ret stærk strøm, er der ikke? Ja, det tror jeg også.
Jeg kunne heller ikke komme væk herfra. Det var bare ligesom sådan en... Ja. Det er sgu da ikke nice, det her. Hvis vi bare sejler rundt, så kan jeg lige skimme hele bunden. Og laver 25. Det er 6, vil jeg sige.